Hej, mit navn er Rina Trapp. Jeg er paralegal ved Martinez Echeverria. Vi har mere end 40 års erfaring på kysten med bolighandler og med andre juridiske aktiviteter. Vi har 20 kontorer fordelt på 3 forskellige lande, så vi er primært i Spanien og derudover også i Portugal og i Tyrkiet. Og vi er en 320 mand ansat ved vores kontor her. Jeg er her i dag for at fortælle jer lidt om købsprocessen i Spanien. Der er først og fremmest det, at vi anbefaler, at I vælger en ejendomsmægler, som I har tiltro til, og som kan hjælpe jer med at finde lige præcis den bolig, som opfylder jeres krav. Så det kan være havudsigt, eller hvor stor den er, hvor mange soveværelser, alle de ting, der nu end er, vil en god ejendomsmægler kunne hjælpe jer med at finde dem. Derudover så anbefaler vi, at I allerede fra starten finder en advokat, til at hjælpe jer med al den juridiske rådgivning omkring en bolighandel, som er meget anderledes i Spanien, end den er i Danmark. Når I har fundet den bolig, som I gerne vil købe, så skal der udarbejdes en reservationsaftale. Et reservationsbeløb er typisk på mellem 6 og 10.000 euro. Og i reservationsaftalen udarbejdes, kan man sige, taget i betragtning de ting, som er specifikke for jeres handel. Skal den være møbleret, eller skal der være forbehold for lån, eller hvad der nu end kan være af særlige betingelser, så bliver det indarbejdet i reservationsaftalen. Når den er lavet, så går vi i gang med det, der hedder due diligence. Vores due diligence er det, hvor vi tjekker alle de juridiske ting omkring en bolig. Når vi snakker om nyopførte boliger, altså boliger, der ikke er opført endnu, så tjekker vi, at bygherren er dem, de siger, de er. Vi tjekker grunden af deres navn. Vi tjekker, at de har opnået den byggetilladelse, der skal indhentes fra kommunen. Vi tjekker også, om der er bankgaranti for jeres penge. Det er der et lovkrav om i dag, at man skal have, og det kan enten være via forsikring, eller det kan være via en bankgaranti. Derudover tjekker vi også, at der er den 10 års byggeforsikring, som også er lovpligtig. Når vi taler om gensalgsboliger, så er situationen lidt anderledes, kan man sige. Boligen er allerede tjekket, så vi skal ikke tjekke noget omkring bygherren. Men vi tjekker selvfølgelig, at sælger er dem, de siger, de er. Vi tjekker, at kvadratmeterne, alting er korrekt. Og vi tjekker, at der ikke er noget gæld i boligen, og alle de ting, der er en del af vores proces. Og vi ansøger om jeres NIE-numre og alle de ting, der er nødvendige i forbindelse med handlen. For at tale lidt om omkostningerne ved boligen, så er det lidt forskelligt også, om det er en gensalgsbolig eller om det er en nyopført bolig. Ved en nyopført bolig betaler man 10% i moms, og derudover betaler man 1,2% i overførselsskat. Man betaler ejendomsregister, man betaler notar og ifølge juridiske omkostninger. Når vi taler gensalgsboliger, så betaler man ikke moms, men man betaler 7% i overførselsskat, hvor den var ved nyopførte boliger var 1,2. Og så betaler man også ejendomsregister, notar og selvfølgelig juridiske omkostninger. Og når boligen så er købt og overført til jer, så er der nogle løbende omkostninger, som selvfølgelig er ejendomsskat, det der hedder IBI, renovationsomkostninger, ejerforening, el, vand, alle de ting, I nu vælger at have i jeres bolig. Godt. Når så vi har kommet til reservationsaftalen, så når den er underskrevet, og vi har lavet due diligence, så går vi i gang med at udarbejde også den private købskontrakt, og det er ved den, der betaler man typisk ved gensalgsboliger 10% af købssummen fratrukket reservationsbeløbet. Og når man taler om nyopførte boliger, så er det mellem 20 og 30% afhængig af bygherren. Og til sidst så underskrives skødet, og ved skødeskrivning der betaler sig det resterende. Når man taler om nyopførte boliger, så kan der være nogle enkelte betalinger mellem kontrakten og skødet, så nogle delbetalinger. Men generelt set så betales det resterende den dag, hvor skødet underskrives, som foregår ved notar. Nogle af vores kunder, og størstedelen af vores udenlandske kunder,
vælger at udstede fuldmagt til os, det gør processen meget nemmere for jer, for vi kan gøre ting for jeres vegne. Men vi skal anse det som et administrativt dokument, så det vil sige, selvom I giver fuldmagt, så kan vi ikke gøre noget på jeres vegne, uden at vi har autorisation fra jer også. Når skødet er underskrevet, så sørger vi for, at alting bliver overført til jer. At der betales de skatter, der skal betales på jeres vegne. Skødet bliver registreret, og alle kontrakter bliver ført over til jer, og at der bliver oprettet i tilfælde af nyopført bolig, at der bliver oprettet el- og vandkontrakter, og ved tilfælde af gentagsboliger, at det bliver overført. Og at alting bliver betalt via jeres konto i Spanien. Det samme gælder for jeres ejendomsskatter med det, der hedder IBI, og renovationsafgifter. Når vi så det hele er på plads, så anbefaler vi, at I får udarbejdet et spansk testamente. Det er simpelthen fordi, at selvom et dansk testamente vil være gyldigt i Spanien og kunne bruges i Spanien, så er det markant nemmere, hvis der foreligger et spansk testamente, som kun omhandler aktiverne i Spanien, fordi det ikke skal oversættes på den måde, som det danske dokumentation vil skulle gøres. Så det er lidt, og jeg har forklaret processen omkring bolighandler. Hvis I har nogle spørgsmål, eller nogle kommentarer, eller ønsker noget rådgivning, så er I meget velkomne til at kontakte os, enten på telefon eller på mail, og vi er her til at hjælpe. Mange tak.